10. afsnit. Dårlig ry på grund af min evne til at påføre pigerne. Marianne herover til venstre, er der et billede af hende i bogen, var en af de dejlige piger, jeg havde et længerevarende forhold med. En af dem, jeg elskede mest, og altid vil elske mindet om. Vi mødtes en gang i sommerlejren i 1979, hvor jeg kom gående. Hvor jeg kom gående fra marken mod en jordhule, der blev kaldt Hobbiten. Allerede på afstand lagde jeg mærke til hendes smukke, lange, gyldne hår og nøgne, slanke, velformede og indbydende krop. Dengang færdedes mange sommerlejredeltagere og fastboende helt nøgne i lejren. Jeg husker, at jeg i perioder ikke havde tøj på kroppen i flere måneder. Det var en skøn, fri fornemmelse. Men altså den dag kom jeg gående og vidste ikke noget om, at hun hed Marianne, eller for den sags skyld, hvordan hun så ud forfra. Hun stod og sludrede med en fyr med ryggen til den retning, jeg kom fra. Da jeg kom helt tæt på, gik jeg bare stille og roligt hen og lagde armene rundt om hende bagfra, gav hende et knus og lagde min kind og nøgne krop blidt ind til hendes. Det tog hun helt roligt og afslappet. Hun besvarede mine tilnærmelser med nogle små positive lyde, men snakkede ellers bare videre. Det var paradis. Efter et stykke tid gik fyren, hun havde sludret med, videre, og hun vendte sig om og kiggede mig ind i øjnene. Jeg havde aldrig set hende før, men hun vidste godt, hvem jeg var, på grund af mit arbejde i tehuset. Ofte havde jeg kun forklæde på i baren om sommeren, hvor der blev knaldvarmt i hytten, fordi vores lyskilde var stearinlys og petroleumslamper, og opvarmning af vand til kaffe, te og opvask hele tiden var i gang i en gryde på et stort gasblus. Der var flere piger, der fortalte mig, at de syntes, at jeg var modig og attraktiv, når jeg turde arbejde bag baren kun iført forklæde og bare røv. Udover varmen gjorde jeg det, fordi nogle af pigerne, der hjalp mig, ofte var topløse, og fordi jeg ville være lige så fræk som dem. I øvrigt havde jeg lang tid ingen vinduer, der kunne åbnes, og derfor var jeg tvunget til at sætte et i taget op i spidsen, efter at tehuset havde været åbent et stykke tid, fordi der blev kvælende varmt og meget tilrådet, når huset var fyldt med op til 150 gæster på én gang. Marianne og jeg stod og holdt om hinanden et godt stykke tid, hvorefter jeg inviterede hende med hjem. Det ville hun gerne, og vi havde en dejlig eftermiddag og aften sammen. Det var min fridag den dag. Efter fælles aftensmaden kom hun tilbage med sine ting og blev boende i resten af sin ferie. Hun kom senere på besøg i efterårs-, jule- og påskeferier, også når Line og Nikolaj var der, og jeg besøgte hende i Randers, når jeg savnede hende. På et tidspunkt løb vores bekendtskab desværre ud i sandet, men hun sendte mig engang et nøgenbillede fra en strand i Grækenland. Senere mødte hun vist nok en franskmand og flyttede til Frankrig. Derefter har jeg mistet forbindelsen med hende. Jeg tænker altid på Marianne med glæde, og holder aldrig op med at elske mindet om hende dengang. Sådan er det med en hel del af de kvinder, jeg har kendt. Når jeg først har elsket dem en gang, holder jeg aldrig op. Hvis forholdet har været langvarigt og helt ude i ekstremerne med psykisk terror, jalousi og andet egoistisk galskab, er der jo ikke meget kærlighed tilbage og heller ikke noget at savne. Det er desværre især tilfældet med dem, jeg har børn med, Hanne, Johan og Mette. Johan svigtede mig helt fra starten, da hun som udgangspunkt spillede med falske kort ved ikke at fortælle mig i alle detaljer, hvad hun egentlig var ude på. Det er altså ikke sådan, at jeg bærer nag til nogen af dem, jeg har børn med, og jeg hader dem heller ikke. Kærlighed er der bare ikke så meget tilbage af. Kun minderne om vores første smukke tid sammen. I sommerlejren 1979 blev det første prøve lagt til Nordisk Tingmøde af et græsrodsnetværk, der blev kaldt Nordisk Samaktion. Ideen var at genoptage de gamle landsbytingmødetraditioner
og den første cirkel samlede sig til planlægning af de kommende årtiers årlige begivenheder med sommer- og vintertingmøder i de skandinaviske søsterlande på skift. Jeg har deltaget både i Danmark, Sverige og Norge. Jeg fik blandt nogle af lejrens beboere et meget dårligt ry. På et tidspunkt fandt jeg tilfældigt ud af, at de advarede sommergæsterne af hundkøn mod at besøge mig, og fortalte dem, at jeg kun var ude på at komme i trusserne på dem, hvilket naturligvis var en overdrivelse, selvom jeg nu godt kan medgive, at det tilsyneladende så sådan ud. Jeg havde altid forholdsvis let ved at komme i kontakt med pigerne. Om det nu skyldtes min charme, mit lange, krøllede, mørke hår og brune øjne, min rolige og afdæmpede fremtoning, eller det, at jeg altid har været stor og høj, hvilket giver små piger indtryk af at være beskyttet, ja, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg er overbevist om, at det ikke udelukkende skyldtes min fremtoning, men også i nogen grad den meget friere sexmoral, der var opstået i kølvandet på ungdomsoprøret sidste 60'erne og i hippietiden. Som følge af mit smukke håndbyggede hus, den gode stemning og de frie forhold, der herskede dengang i 70'erne, havde fantastisk stor succes hos kvinderne. Den ene efter den anden landede i min seng, og jeg tog imod med åbne arme. I de 7 år, jeg opholdt mig i lejren uden fast kæreste, havde jeg omkring 35 eventyr hvert år med piger fra Skandinavien og Europa, der kom på et holdferie, men også fra mange andre steder i verden, som Australien og Sydamerika, så jeg havde nok at rive i. Til tider havde jeg 5 kærester på en gang rundt omkring i Danmark og i udlandet, og skulle holde rede på, hvad jeg havde sagt til hvem osv. Det var ret krævende. Noget af grunden til min succes med dem var jo også, at jeg ofte boede i små, kolde, fugtige telte på den hårde jord. Og så var det en større luksus med en rigtig seng i et rigtigt hus med alle bekvemmeligheder. Det var selvfølgelig ikke alle sammen, jeg bollede med. Det var og er forholdsvis let for mig at blive kær i kvinder, og jeg er også let at forelske mig, når jeg ikke ved noget som helst om den pågældende. Jeg oplevede allerede dengang det besynderlige med kvinder, at de var mest interesserede i mig, hvis jeg allerede var sammen med en. Så gjorde de alt, hvad de kunne for at prøve på at score mig på hende, jeg var sammen med. Og hvis det lykkedes for dem, ja, så var de ikke interesserede alligevel, for så var jeg jo for nem. Kvindelig logik. Hvem forstår sig på den? Da jeg for nylig nævnte det på en måde kvindelig bekendt, svarede hun, at det forstod hun godt, for det var et trofæ. Jeg mødte så mange, at jeg begyndte at nedskrive navnene, både for at huske dem og for at holde dem ude fra hinanden. For eksempel har jeg kendt flere med de samme navn, Kirsten Hansen 1977, Kirsten Røllig 1978, Kirsten Andersen 1979, Kirsten Burkhardt 1979, Kirsten Møller 1980 osv. Mine pigebekendtskaber begyndte på alvor omkring 1960, hvor jeg stadig boede hjemme og begyndte at gå i byen på værtshusene i minifeltet i det indre København. Her mødte jeg virkelig mange, som fulgte med mig hjem. Det forårsagede, da jeg flyttede til min lille selvbyggede hytte i sommeren 1975. Efter jeg i 1978 byggede mit store, smukke, runde tehus, bogstaveligt talt væltede pigerne ind, og jeg tog altid imod med åbne arme. Jeg kunne aldrig få nok kærlighed, erotik og sex, og siger sjældent nej til en varm og dejlig flørt. I 5 år skrev jeg alle ned, jeg var sammen med. Det blev sammenlagt til omkring 250 bekendtskaber, kontakter og forhold. Jeg regner med, at jeg har mødt mindst 3 gange så mange i mine mest aktive år mellem 1959 og 86. Lige siden min erotiske debut i 1963 har jeg truffet eventyrløsne piger, tøser, damer og kvinder, især på udvalgte værtshus i Københavns indre by og senere i Thy, og det næsten kom helt af sig selv. Derfor har jeg regnet ud, at jeg nok har været sammen med 700-800 piger i mit liv. Jeg har kun fået 1 kønssygdom og har generelt aldrig brugt kondom. Jeg foretrækker den ægte vare.
Heldigvis var jeg sammen med de fleste, inden HIV kom til verden i 1981. Og jeg er glad for alle de dejlige kvinder, jeg har mødt. Det har været en stor glæde, inspiration og berigelse i mit liv, og er det stadig. En af mine specielle oplevelser var Lotte, der en årrække var kærester med min lillebror Steffen. Hun kom efter, at deres forhold var slut og besøgte mig i Thy, fordi vi havde kendt hinanden i mange år. Hver gang vi mødtes, gav vi altid hinanden kys og knus, som vi havde på vane i vores familie. Også før det blev moderne. Da hun nu ikke mere var bundet af Steff, ville hun lige prøve, hvordan det var at være sammen med mig i sengen. Det var ikke den store oplevelse for mig, og givetvis heller ikke for hende. For næste dag fortalte hun, at det var fuldstændig som at være sammen med Steffen. Det var en ret besynderlig oplysning at få, at min bror og jeg også ligner hinanden så meget på den måde. En anden måde at stemme. En gang jeg var på besøg hos ham og tog telefonen, da den ringede, sagde jeg blot hallo på samme måde, som han altid gør, uden at præsentere sig. Vedkommende i den anden ende troede, det var Steffen, hun talte med, og jeg lod hende blive troende i et godt stykke tid. På den måde fandt jeg ud af, at også vores stemmeføring er ens. Jeg havde engang en interessant, spændende og lærerig oplevelse i Troldhatten med en pige, jeg kærestede lidt med i 1978. Hun var dengang lang og redmager, hvilket jeg ikke har noget imod. Jeg elsker alle kvinder, undtagen de alt for overvægtige, med nogle få undtagelser. Vi snakkede om kvindens anatomi, og derfor også om kussen. Og jeg afslørede, at jeg dengang ikke vidste, hvor pigers urinrørsmunding befinder sig. Jeg havde altid troet, at det var en klitorisfunktion. Hun sprang op og sagde, at jeg skulle gå med ud i haven, så ville hun vise mig, hvor det var, når hun tissede. Og så kunne jeg se det med mine egne øjne. Hun stillede sig med spredte bagover, både ben og krop, og med fingrene holdt hun ud i kusselæberne, så jeg bedre kunne se. Og så langpissede hun med en stor, flot og kraftig stråle, og jeg så, at blærens udmunding på hende sad midt mellem klitoris og skedeåbningen. Dejligt med sådan en frisindet og frisk pige. Jeg har senere fundet ud af, at der er variationer i, hvor udmundingen af urinrøret sidder hos kvinder. Det kan sidde længere fremme eller tilbage. Jeg har også ved hjælp af en anden veninde opdaget, at der ligesom med mænds pik er store variationer i størrelsen på klitoris. Selvfølgelig er der det. På en sommerdag, Folker og jeg sad nøgne sammen med en ung kvinde fra lejren i min have og slog om sex, og hun nævnte, at hun havde en unormalt stor klitoris. Ville vi da begge to meget gerne se, om den virkelig var så stor, som hun selv mente. Jeg fik nemlig den erfaring, at mange kvinder dengang var meget usikre på, om de var normalt udstyret i skridtet, fordi flere spurgte mig ængsteligt om det. Den unge kvinde var naturligvis ret generet over at sprede ben og vise sig frem på to unge mænd, som hun ikke havde et intimt forhold med i forvejen. Men vi overbeviste hende om, at der vel ikke kunne ske noget ved det. Efter nogen betænkningstid tog hun mod til sig og spredte lidt generet lårene, og det var ikke nødvendigt på hende at sprede kønslæberne også, for til syne kom en ret stor blålilla kugle på størrelse med en blomme. Min overraskelse var stor, fordi jeg aldrig før havde set noget lignende, og jeg tror, at Folker havde det på samme måde. Men han kom mig i påkøbet ved lynhurtigt at fortælle hende beroligende, at den der var meget normal, og det skulle hun ikke være generet over. Det var hun enormt glad for at høre. Da jeg var sammen med Mette, fortalte hun engang, at hun havde hørt blandt nogle veninder, at jeg var en god elsker. Det undrer mig ikke, for jeg har altid været meget optaget af at gøre mit bedste for mine kæresters velbehag. Deres lyst, min fornøjelse. Jeg erfarede også, at der var en masse snak indbyrdes blandt de fastboende kvinder om, at jeg var så dygtig til at score damer. Flere af dem kom og besøgte mig, når deres kærester ikke var i lejren, fordi de selv ville finde ud af, om rygtet om mig som superelsker holdt vand. De fleste, jeg har været sammen med, har desværre været tørre i skeden, selvom de var liderlige, og derudover havde de allerfleste store problemer med at få orgasme.
Mange af dem anklagede mig for, at det var min fejl, hvilket jeg troede på i begyndelsen. Senere efter, at jeg havde fået mere erfaring, fandt jeg ud af, at selvom jeg kørte på i timevis, skete der ikke noget som helst gennembrud. Det var hele tiden lige ved og næsten. Derefter har jeg afvist, at det kun har noget med mig at gøre. En gang spurgte Vagn mig, hvordan jeg gjorde. Altså, hvordan jeg fik fat i så mange piger hver sommer. Tja, jo, hvis jeg ser en, jeg umiddelbart godt kan lide, går jeg da bare hen og siger, at jeg har lyst til at give hende et knus. Nogle gange gør jeg det da også uden at spørge. Så viser det sig hurtigt, om hun kan lide dig eller ej. Hvis hun har noget imod dig, skal hun nok markere det tydeligt. Sværere er det som en æg. Mit udgangspunkt har aldrig, altid været at komme i trusserne på dem, som mine fjender mente. Jeg tror sgu bare, at de var misundelige. Jalousien fra visse folkelejren gjorde sig også gældende med mange af mine andre aktiviteter. For eksempel kom der engang en delegation fra fællesmødet, der fortalte, at mit hus nu var overtaget af fællesskabet, fordi de mente, at de havde betalt på huset gennem køb af drinks med videre gennem årene i tehuset, og jeg der bare kunne bygge et andet hus. Det resulterede i, at jeg meddelte dem, at hvis det skulle være på den måde, så var Troldhattens tehus fortid. Kort efter i 1982 byggede jeg det så om til mit private hus, Troldhatten, for nu var jeg ærligt talt træt af tumperne. En af grundene var også, at mange af gæsterne trampede rundt i mine grøntsager og blomster om natten, når de skulle forlade tehuset og intet kunne se i mørket. Der var andre, som skulle ud og skide meget hurtigt, efter at de havde drukket flere glas stærk irsk kaffe. Ofte nåede de akkurat udenfor, fik bukserne ned og sprøjtede gylden ud det første og bedste sted i min smukke have. Det var ikke det mest lækre at pinde næste morgen. Dem, der nåede det i tide, brugte mit gammeldags lokum med spand, der blev fuld på rekordtid og derfor skulle tømmes hver dag, i stedet for hver tredje uge, når jeg var alene. Mange smed også deres affald og tomme flasker i haven. Så ud over alt arbejdet indendørs, var der også det ovenfor nævnte. Og det gjorde, at jeg efterhånden mistede lysten til at være servicedyr for alle de andre, når betingelserne blandt andet var mistænkeliggørelse, psykisk terror, hårdt arbejde i døgndrift og en alt for lille løn. Den beslutning var den kommende sommerlejrs deltagere meget skuffet over. Flere fortalte mig, at tehuset var en af de væsentlige grunde til, at de overhovedet valgte at holde ferie i lejren om sommeren. Det var nok en overdrivelse. Men at de ville genopleve den unikke stemning af kærlighed og fællesskab, jeg medvirkede stærkt til at skabe sammen med lejrens spillemænd og kvinder, både i og uden for åbningstiden, hersker der vist ingen tvivl om. Så hjalp det kun lidt af flere af de øvrige beboere i tomrummet, der opstod efter, at mit tehus var lukket, forsøgte at lave forskellige caféer rundt omkring, hvor man vel at mærke ikke kunne komme inden for at sidde, og hvor standarden var tarvelige forhold. Der var helt sikkert flere, der troede, at de kunne overtage min succes. Men der havde de beregnet sig. Der kommer aldrig igen et tehus som mit. En anden krølle på historien er, at der kun gik en måneds tid, inden der kom en henvendelse til mig, om fællesmødet kunne fortsætte med at holdes i mit hus, fordi der var så hyggeligt, og det på det tidspunkt var det største hus i lejren. De var kommet i tanke om, at fælleshuset Svampen ikke var nær så attraktivt, at der om vinteren skulle fyres op i god tid først, og der ikke var nogen, der sørgede for te, kaffe og rene kopper. Jeg sagde til dem, at de kunne rende og hoppe, og det var slut med at lade mig manipulere dem. Hver gang der blev afholdt fællesmøde i tehuset tidligere, var det mig, der bagefter skulle rydde op og gøre rent. Det var meget småt med solidariteten på det område fra de fastboende. På et tidspunkt i 1978 eller 79 blev jeg kaldt op til mønttelefonen ved indgangen til Svampen. Det var min ekskone Hanne, der bad mig komme til København og være noget på mine unger, som hun sagde, fordi hun igen skulle indlægges til behandling for sin arvelige sindssygdom på kommunehospitalet. Jeg måtte slippe alle mine igangværende projekter og fortalte til hende, at jeg kunne være der i løbet af 2 dage. Da jeg ankom, var hun allerede blevet indlagt. Jeg husker, at Line sagde,
Jeg forstår, at Hanna er kommet på hospitalet, fordi hun er gal i sin pande, men jeg forstår ikke, hvad hun fejler. Børn kan forstå et brækket ben eller en arm, men ikke noget så abstrakt som sindssyge. Pludselig skulle jeg bo i Hannes lejlighed i Studiestræde, passe mine to søde børn, stå tidligt op og lave morgenmad, smøre madpakker og følge dem til den klassenske legatskole i Vestervoldgade. Desuden skulle vi besøge Hanne hver dag på hospitalets afdeling for sindslidende, hvilket jeg hurtigt fandt ud af måtte være til mere skade end gavn for ungerne. De var skræmte og utrygge over de indtryk, de fik der, både fra deres mor og de øvrige patienter, af hele stemningen på sådan en afdeling. De så mere og mere beklemte ud ved situationen, som dagene gik. Jeg havde også selv problemer med at omstille mig til et liv inde midt i København, og med de ordre, jeg fik fra Hanne om, hvor og hvordan jeg skulle leve mit liv, helt modsat af, hvad jeg plejede på landet. Jeg luftede mine tanker over for far og hans kone, en gang vi var ude hos dem til middag. Men hvis jeg havde regnet med nogen som helst forståelse fra deres side, kunne jeg godt tro om igen. Jeg fortalte far, at jeg syntes, det var meget bedre og mere rimeligt, hvis jeg i den daværende situation bad ungernes skole om, at de fik fri, så længe han var på hospitalet, så de kunne komme lidt væk fra det hele og på en ferie og bo hos mig i Thy. Jeg vandt overhovedet intet gehør for mine synspunkter. Jeg følte mig provokeret og hjælpeløs, så jeg sagde til far, at jeg tænkte på bare at stikke af med mine unger uden at spørge. Efter hvordan jeg husker det, svarede han, at de så ville ringe efter politiet. Eftersom far huskede det, havde han sagt, at man kunne ringe efter politiet, ikke at de ville. Resultatet var nemlig, at jeg blev såret og følte, at de slog hånden af mig. Selv fars kones søn, Lars Reber, var for en gang skyld enig med mig, at man har en familie for, at de også skal støtte en i vanskelige tider. Far og Else mente, sikkert med rette, at det var Hanne, der trængte mest til støtte med den tilstand, hun var i. Ungerne og jeg måtte finde os i at blive i København. Det varede dog ikke ret længe, for så kom der en endnu værre situation. Hannes mor Karen ankom nemlig uden varsel og tog over. Uanset hvad jeg mente, der var godt for mine børn, fratog hun mig med overbærende, bedrevidende nedladenhed, ansvaret for mine børn. Det vil sige, at hun sagde, at hun nu nok skulle sørge for mine børn, for det var hun meget bedre til end mig, og hun selvfølgelig ikke kunne nægte mig at blive i lejligheden. Hvem gider bo sammen med svigermor, når hun er en endnu mere vanden hejer end ens ekskone? Det kunne jeg ikke holde ud. Karen kunne være endnu mere skrab og firkantet end Hanne, og vi havde aldrig elsket hinanden. Det var en umulig situation for mig, hver dag jeg skulle se og høre på, hvordan hun behandlede børnene. Derfor tog jeg tilbage til Thy, dybt frustreret. Mod skæbnen kæmper selv guder forgæves. En gang i 1979, da en gruppe sympatisører i Aarhus havde lavet en støttefest til fordel for lejren, og jeg havde sagt ja til at deltage som chauffør med mit lysbilledeshow, måtte, da vi ankom, en lille modtagelseskomité i døren til Aarhus Ridehus. Den ene af dem var en henrivende lille rødkindede pige med en smuk, tynd, blomstret kjole. Hun så så glad og begejstret ud, at jeg gik direkte hen og gav hende et kæmpe knus og et kys på kinden, selvom jeg aldrig havde set hende før. Hun gengældte begejstret og hjerteligt min tilnærmelse. Senere på aftenen kiggede jeg forgæves efter hende og kunne ikke forstå, at jeg ikke fandt hende igen. Omkring 2 år senere mødtes vi igen i mit tehus. Hun havde været i lejren og boet hos Folkeren uges tid, uden at jeg havde lagt mærke til hende, fordi jeg havde travlt med arbejdet i tehuset. En aften opdagede jeg hende pludselig mellem de øvrige gæster på et tidspunkt, hvor jeg havde lidt fri fra baren. Jeg inviterede hende til at blive efter lukketid, hvilket hun tog imod, og vi havde nogle vidunderlige dage og nætter sammen. Desværre skulle hun kort efter tilbage til Aarhus, fordi hun studerede til børnehavepædagog. Hendes forældre betalte udgifterne under forudsætning af, at hun pligtopfyldende passede sine studier. Vi udviklede glødende, heftige, dejlige og smukke håndskrevne kærlighedsbrev og savnede hinandens favn helt forfærdeligt. Derfor tog jeg til Aarhus, og hun kom til Thy hver andet øjeblik.
Til sidst blev hun boende sammen med mig og forlod sin uddannelse og sit kollegieværelse, uden at hendes forældre fik noget at vide om det. Da de opdagede det, blev der selvfølgelig en frygtelig ballade. Hun kom fra den lille by Lem i Salling, hvor hendes forældre boede, og hendes far, der var læge, havde sin praksis. Hun var, efter hun selv, hvad hun selv har fortalt, en af den lille bys halvpæbere, og kom sammen med nogle få andre typer, hun var på bølgelængde med. I flere år havde hun følt en hemmelig tiltrækning til Thylejren, som hun havde læst og hørt om, men aldrig besøgt, selvom hun sympatiserede med vores livsstil. Efter hun havde oplevet lejren og den specielle stemning, der var dengang om sommeren, kunne hun ikke tilbageholde trangen til at opleve stedet indefra på helårsbasis, og jeg opfordrede hende selvfølgelig også kraftigt. Jeg var ellevild med hendes alfa-agtige udseende, hendes røde kinder og yndige krop, og så vidt jeg ved, var hun lige så begejstret for sin store trold af en mand og hans eventyrlige hus. Der er gang i den ved slyngelbordet i Svampegården. Der er ikke noget, der er i den grad af fællesskab om som fest og farver, sludder og vrøv, nedhældning af øller, tjalmiksning, rygning, fælles hosende og hakning. Kort sagt, samvær, godt humør, varme, solskin, og de allestedsnærværende hundeglam og slagsmål. Det er ærgerligt, at vi aldrig i den grad kan gøre det samme omkring et stykke praktisk arbejde i marken, med den smukke præjemult eller det fælles drivhus, vi har planlagt at bygge så længe. Men okay, det er jo grundlovsdag. Jens Charlie kommer og fortalte om teaterforestilling i aften på Hjertemod Klit Hotel, hvor Nordlysets teatergruppe Gøgeungerne skal opføre stykket. Det er varmere på landet end om sommeren for den undrende lokalbefolkning. Han prøvede at få mig til at tage med derud og snakke seriøst med tilskuerne efter forestillingen. Klokken 17.30 har jeg stadig ikke taget stilling til, om jeg vil med. Dels har jeg set forestillingen 5-6 gange, og dels er jeg bange for, at det vil blive det sædvanlige drukårsje med alle lejrens alkoholvrage, som psykotiske deltagere skrigende deres afmagt og despoti ud. Jens Charlie siger beroligende, at han har bedt alle psykierne om at holde sig væk, og hvis de ankommer alligevel, vil de ryge lige ud på pandeskallen, fordi vi ikke har gjort så stort et stykke arbejde, for at dronkierne skal ødelægge det. Og det har de pågældende fornærmet tilsluttet sig. Nå, men skal vi ikke kuppe hinanden og få bygget den vindmølle, så vi kan give Kent Strøm noget alternativ strøm, bygget den mult, det drivhus osv. Det irriterer mig både her på telefonen, jeg har telefonvagt i dag, og langt ud over heden, at jeg været tvangsindlagt til at høre kassettebånds konservesmusik. Derfor skruer jeg altid ned, når jeg går forbi. Men ellers er Balabedino en dejlig bror for mig. Kys til dig. Thylejren den 5.9.1979. Som reaktion på en artikel i Politikken af Jan Stage for en måned siden, og efter at have tykket grovhederne igennem endnu en gang, forsøger jeg mig her med et genmæle, og dermed min opfattelse af dagligdagen i lejren. Og det kommer i den næste film.